What up, boys and girls, og velkommen tilbage til Damn Need for Speed Heat. Godt at se jer igen. Velkommen, jeg kører bare her på lige se Lamborghini. Damn, okay, der var en modkørende, helt sikkert, 100% der var en modkørende. Jeg har jo nok lært af min mor, jeg skal holde øjnene på vejen. Jeg har aldrig rigtig troet på det der, på lige se den her Lamborghini. Very nice. Jeg har en Lamborghini, det er altså først nu spillet, det begynder sådan rigtig at blive sjovt, det er når man har en Lamborghini. Wow, wow, okay, offroad, Margarita-ruten. Hello. Hvorfor er vi helt hernede ved stranden? Hvad skal jeg her? Friend in need. Okay, lad os høre, hvad de har at sige. Skruer lige lidt op for lyden her. 1, 2, 3. Dab, dab, dab. Pussy gang. Lucas spoke to you about a grill for a classic Camaro. I told him he's been out the game too long. And I'm selective about who I do business with. No way I can change your mind? Sure. Gotta beat me first. Uh-oh. Så vi skal hjælpe Lukas med at få del til hans bil, som er blevet smadret af hans søster. Så er alle forhåbentlig med. Så langt, så godt. Ham der, han har en del, som vores gode buddy, han godt kunne bruge til sin bil. Men jeg skal slå ham, før han vil handle med os. Og jeg har lyst til at slå ham lige i ansigtet, men han mener åbenbart, at vi skal slå ham på den her raceway, som åbenbart er sådan en beach-ting. Jeg ved det ikke. Hvad er det for en bil, vi har lånt her? Okay. Hvad er han? Hvad hedder han? Jamen, det er jo den, vi kører mod. Wow. Jeg ved det ikke, men jeg ligger på førstepladsen. Nitrous. Sindssyg band, den her, mand. What? Skal vi drifte igennem her, eller kan den godt dreje? Okay, den skal driftes. Wow, sindssygt nok. What, den har 3 nitrous? What? Den har simpelthen 3 nitrous canisters. Det er jo for sindssygt. Så fyrer den simpelthen alle sammen af på en gang, når man bruger det. Shit, mand. Sindssygt. Nå, det har jeg ikke set før. Det kan man bare se. Der er nok mange palmer her. Og vi drifter lige rundt her. Smukt, smukt, smukt. Hvor er det smukt. Konkurrencen har ikke en chance. Og hvad er det? Vi skal køre 3 laps. Okay, got it. Got it, got it, got it. De smukke strandomgivelser. Ikke dumt, ikke dumt. En fed bane der. Det er måske den flotteste bane indtil videre, jeg har set i Need for Speed Heat. Jeg synes, at de har gjort meget godt, det her strandmiljø. Det ser godt ud. Det ser også bare røvfedt ud, når man drifter i sandet. Damn, skal jeg prøve at give dem alle 3 canisters? Og så bruge dem på én gang den her gang. Okay, det var nummer 2 nitrous, der blev fyldt op der. Hvad med... Ej, det kan ikke engang nå her på langsiden. Jeg kan sgu ikke nå. Hvor kommer svinget? Det kommer her. Så må det være på den anden langside, vi bruger dem. Ej, de er heller ikke fyldt op endnu. Den er fyldt op. Nu! Det passer helt perfekt. For her kommer der en langside, hvor vi bare fyrer den af. 3. Alle 3 nitrous. Wow. Oh my god. Det er i orden, det der. Nice. Final lap, og vi ligger nummer 1. Vi er faktisk ikke langt foran andenpladsen. Vi er langt foran de andre, kan jeg sige, fordi de ligger her. Og snøvler rundt. Vi vil overhale nogle af dem en omgang. Men andenpladsen dernede, han ligger sgu lige røven af os. Der er ikke noget der. Lige asen af os. Wow, der er en, der ramte et træ. Hold op. Wop. I like it. Hello. Wow. Det der med at kigge på vejen, når man spiller. Min mor har godt nok sagt, det er en god idé. Så bruger vi lige nitrous til sidst her. Boom, hello, hello, nitrous. Nice. Og nemt, by the way, må jeg lige indskyde det. Nemt. Far too easy. Speedhunters. 18k lige ned i lommen. Fandt mig ikke dårligt. Det er godkendt. Det er så godkendt. I like it. Nå, hvad har han så at sige? Vil han handle med os nu, eller hvad? Lad os lige skrue lidt op for ham. Wait! What the hell? It's not his fault. I told him to leave. You what? Why? Like the man said, I'm selective about who I do business with. And you are? The person you were really trying to impress. Altså, your girl hende. Is on its way to Rivera's garage. Who told you I was staying there? That app on your phone isn't just a cop scanner. Well, not for me anyway. You hacked it?
I made it. I'll find you when I need you. Shit, hun kan simpelthen spore mig på vores mobiltelefon. Okay, mission completed. Dup, dup, dup. Fik også lige 6k rep, curly rep lige ned i lommen. Nå, nå. Hov, der er en pelikan, eller hvad hedder det, flamingo. God, det er mig og de der dyr. Jeg lavede også en reaktionsvideo her den anden dag, hvor der var et eller andet med en odder og en bæver og et eller andet, og jeg sagde bare forkert en milliard gange. Og dem, der har set videoen, de synes i hvert fald, de ved, hvad jeg snakker om. Jeg synes ellers, jeg plejer at være stærk i dyr. Men det er en pelikan, ikke også, vi er enige. Nej, en flamingo. Hvorfor bliver man med at sige pelikan? Normaltvis er jeg stærk i dyr. Men det der var en flamingo. Det er den der flotte farve. Alright. Er der en speedtrap her? Er vi egentlig ved at have så god en bil, at vi kan nakke de her speedtraps? Det vil jeg gerne vide. 242. Okay, der kommer en panser hernede, godt nok. Hello, Mr. Policeman. Hold da, okay. Han blev lige ramt der. Nå, så gider vi ikke køre tilbage og tage den speedtrap, fordi at vi har lige en rød politimand efter os. Tak, fordi jeg lige måtte svinge op ad dig. Sådan der. Så slapper vi væk fra ham. Hov, der er en flamingo her. Jeg ved faktisk, hvad jeg laver nu. Jeg kører bare rundt og hygger. Flamingo, yeah. Alright, han kører lige der, Mr. Police Officer. Der går nok ikke mange af dem om dagen. Nå. Next race. Hvad er vi ude i? Vi kan vel lige så godt fortsætte vores campaign ting. Er der mere campaign? Hello? Det er der sgu nok ikke. Jo, der er sgu der en her. Det er ham der, Wayne. Driving Story. Twilight Teknik. Åh, gud. Det er vist nok. Er det drifting eller er det racing? Sidst jeg lavede en mission for ham, der var det bare ren racing. Og det var sgu sådan lidt op og bak. Det var ren drifting sidst jeg skulle lave en mission for ham. Og det er op og bak, fordi den ene driftingbil jeg har, det er min startbil. Min Nissan startbil. Og den er altså ikke... den er 131. Og det er recommended, at man er sådan 240 stykker i de her missioner, jeg er ved lige nu. Så min 131 driftbil har lidt svært ved at klare de der driftmissioner. Men jeg klarede den sidste gang. Der var en bil. Der er et hus. Så er den der. Så har vi vist også ramt alt på vores vej. Men jeg klarede den sidste driftmission med min 131 startbil. Hvilket var ret imponerende, synes jeg selv. Nitrous boy. Lad os lige prøve at gå hen. Jeg synes, man, der plejer at være sådan en prik. Der er sådan fire felter, når man kigger på biler og missioner. Og så prikken, den er en af de der felter. Og de felter, de beskriver sig om, det er sådan en racing mission, om det er sådan en drifting mission, eller om det er sådan en rally et eller andet agtig mission. Og den her, den så faktisk ud til at være racing. Men sidst jeg snakkede med ham, der var det drifting. Nu må vi lige se, hvad han har at sige. Wow, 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 wow. Lamborghini, baby. Goes fast. Og udenom ham der, udenom ham der. Wow. Sådan. Oh, der er sving her. Den nakker jeg da, den der speedtrap. 196. Jeg ved, hvor tæt på jeg var på 3 stjerner i den. Der er en politimand lige der. Kører jeg for hurtigt? Pjat. Gør det ikke. Der er en modkørende til gengæld. Ham kører det til gengæld for hurtigt ind i. Sving her. Hvad fanden? Hvor er det, jeg skal hen? Der er et hus. Det kan jeg da ikke køre igennem. Okay. Hvor i alverden er vi på vej hen? Hvor er han hen, ham der Wayne? Gemmer han så ud i skoven et eller andet sted? Er han sådan en... Er han en elver? Er der ringende sær, vi skal ud og indspille? Vi kommer længere og længere ud i skoven. Margueritruten. Elsker det. Margueritruten. Gotta love it. Okay, den her bil, den begynder at lyde som om, den ikke helt kan følge med herude. Men hvor langt op i bjergene? Altså, kommer vi op i Gollums grot nu, eller hvad sker der? Hårnålesving. Endnu et hårnålesving. Hvor langt skal vi op i de her? Altså, det er rent Tour de France. Hvor er bjergtrøjen på lige om lidt? Fordi jeg har da virkelig beslaglagt. Jeg ved ikke, hvordan. Grammatik, okay. Wow, vi skal langt op, mand. Ej, der kører skilifte heroppe. Der er ikke noget sne. Yes, sådan der. Så er vi med. Jamen slap af. Jeg har aldrig været heroppe. Jeg har aldrig været heroppe. Hold nu ferie. Sådan der. Sådan der. Så er vi oppe ved Wayne. Yikes. Så skal vi bare lige finde ud af, hvilken type mission det er.
God damn it, available at night. Ah. Nå, okay, det kan man godt, så switcher den bare. Okay. Det troede jeg faktisk ikke, man kunne. Jeg troede lige, jeg skulle hele vejen tilbage til min garage, ændre det til nighttime, og så... Phew. Så havde jeg virkelig været deprimeret. Nej, det er drift. Det er drift. Jeg kan ikke drifte den her Lamborghini. Det kommer ikke til at ske. Fuck, man. Det er... fandme drift, man. Min Lamborghini, den kan ikke drift. Prøv lige at se. Den kan ikke drift, min Lamborghini. Det sværger jeg. Den kan ikke drift. Det jeg kan lige så godt gå ud og skifte bil. Den kan den ikke gøre, det her. Det kan den simpelthen ikke gøre. Den er ikke bygget til det. Den er bygget til at gå hurtigt lige ud. Hurtigt lige ud, det er hvad den er bygget til. Ej, det er helt gokkefest, det her. Det er gokke... Okay, vi har alligevel fået 7.000. Og der er panser efter os. Super du. Okay, der fik vi det lidt, faktisk. Der fik vi faktisk lidt. Okay. Kan den drift lidt, eller hvad? Det er godt nok panserne efter os. Det er lidt en udfordring. Men 50.000, det er virkelig heller ikke ret meget. Lad os lige bruge nitrous ind i det sving her. Undgå ham der, og så drifter vi. Okay, kommer også sving mere her. Jeg prøver virkelig at få Lamborghini til at rykke rundt i svingene, men det er godt nok... det er sgu også udmærket, det der. Ah, okay, men... vi er nået på 25, og nu er banen så overstået. Okay, 29 i en Lambo. Det synes jeg faktisk ikke er helt dumt. Det synes jeg faktisk ikke er helt dumt i en Lambo. Mission failed. Lad os lige prøve at restart den. Det er for sindssygt, jeg kan gøre det. Hvis jeg er fri for at skifte til min level meget lav startbil, kan jeg drift i en Lamborghini? Kan man det? Jeg har da i hvert fald bevist, man godt kan lidt. 50.000, det er virkelig heller ikke meget. Hvis bare jeg fokuserer på nogle enkelte sving, prøver at holde den så lang tid i nogle enkelte sving som muligt. Altså 50.000, det er virkelig ikke ret meget. Jeg tror, det første sving her, det siger vi bare nej til. Det gider vi slet ikke gøre noget ved, det første sving her. Vi skal bare have fart på. Vi tager først den næste sving, der kommer her. Det drifter vi lidt i, det her. Så må jeg bare jorde den ud over. Ah, der mistede jeg så lige min bonus. Jeg må virkelig bare prøve at holde den så lang tid, jeg overhovedet kan i svingene. Okay, her kommer okay sving, vi måske kan rykke den lidt rundt i. 4.000 har vi kun indtil videre. Det er ikke meget... men jeg tror også, når vi mister de der proximity bonuser der, så er det virkelig, at vi bare... ah, den er svær. Det er den samme, jeg tror, vi bliver nødt til at gå ud. Og så... Goddammit. Jeg tog lige et practice run. Et practice run off camera. Jeg er stadigvæk for doven til at skifte bil. Jeg kunne have nået at skifte bil 20 gange, men det gider ikke. Jeg blev i Lambo. Nu ser det som en udfordring. Kan jeg gøre det i Lambo? Jeg fandt ud af, jeg ved ikke hvorfor jeg ikke har tænkt på det her noget før, men det er klart det vigtigste, det er sgu da den der bonus, den der multiplier, der ganger den op. Men det kræver, at man ikke rammer nogen biler. God damn it, Johnny! Det kræver, at man ikke rammer nogen biler, som jeg lige viste elegant, hvordan man lige præcis gør, hvordan man rammer alle biler på sin vej. Men se her, så ganger den lige op her, smukt på gange 2, ikke også? Hvis så man kan holde den kørende, uden at ramme nogen biler, ikke? Og så det kommer på gange 3 lige pludselig, så bliver den rigtig lederlig. Og så begynder det først at blive rigtig lækkert, hvis man kan holde den der bonus kørende. Så jeg tror, jeg gør en indsats nu, for ikke at ramme andre biler. Og så får jeg rigtig mange point. Det er det, jeg gør. Eller jeg får ikke mange point, men jeg får tilstrækkeligt point. Ikke ramme ham der. Åh, der er ferie, det var tæt på at gøre. Prøv lige se, hvordan jeg racker point op nu. Nu er det seriøst. Nu er det real. Real deal. Okay, det kunne jeg godt have gjort bedre der. Det her sving her, det skal jeg have mange point i, fordi nu er vi snart ved at være færdige. Jeg kører ind over ham der. Ja, holder den kørende så langt som muligt. Okay, 28.000, det er ikke nok. Men det er den rigtige idé, jeg har fat i til gengæld. Jeg skulle ikke have brugt nitrous der, det var fucked.
jeg kan ikke drift my one address. Jeg misser lige en glimrende mulighed for at få rigtig meget. Men prøv, kan I se det nu? Nu gør jeg det her i en Lambo på næste forsøg. Sindssygt, mand. Jeg æder mig med tæt på 45.000. Am I right? 45.000 i en Lamborghini. Jeg gør det næste forsøg. Hvis ikke jeg klarer den nu. Altså, nu har jeg virkelig regnet noget. Hvis ikke jeg klarer den nu, så sværger jeg. Så frier jeg til Albert Dyrlund. Så er det sagt. Jeg ved, jeg klarer den nu. Ja da. Stille og roligt start. Safety first. Udmærket start, udmærket start. Jeg havde 6.000 her før, nu har jeg næsten 9.000. På trods af, at jeg ramte ham der. Ja ja, finere, finere, finere. Jeg kan bare lige ramme det her sving. Der var godt nok rigtig meget en politibil. Det var lidt noget lort, mand. Og der mistede jeg godt nok alt, fordi han valgte at dreje ind på et rigtig træls tidspunkt. Jeg tror så bare, jeg lader den køre ud i græsset. Må jeg det? Eller får jeg minus for det? Det er bare for, så kan jeg holde den driftende længere tid, hvis jeg vælger at køre helt ud på græsset. Okay, hvad siger vi nu? 23.000, okay. Prøv at vælge bare at holde den kørende her. Okay, skarp sving. Jeg skal ikke ramme ham bilen der. Inden om ham. Inden om ham der. Det er et godt sving. Vanvittig sving. Der er en bil. Kæft, det var godt sving, det der. Det var det der også. Jeg klarer det i en Lamborghini. Det er for sindssygt, det er. 45.000. Et sving mere. Et godt sving. Jeg drifter jeg lige igennem en drift challenge i en Lamborghini. Shit boy, en Lamborghini. Jeg var faktisk lidt i tvivl om det kunne lade sig gøre til at starte med, men det gik sgu da meget godt. I en Lamborghini, baby. Nice. Lad os bare køre direkte hen til den næste race. Få noget heat, få noget rep. Få noget råb på brystet. Am I right? Am I right, or am I right? I think I'm right. Kommer en politibil lige her. Så kører vi bare instantigt. Kører bare lige stille roligt. Hey, Mr. Officer. Nå, okay, han har bare set sig sur på mig. 100%. Han har bare set sig sur på mig. Så kan jeg ikke begynde det her løb, kan jeg det, når jeg har politiet efter mig. Whoops. Så må vi bare bruge fart. I got a Lamborghini. What do you have, Mr. Officer? I drive very fast, how about you? Der er sgu lige sådan et her. Oh. Yikes. Sådan slipper man væk fra politiet. Jeg ved, at man bare sådan noget af nogle hop, vi lige fik lavet der. Hold da op. Hvad tiden gør man det? Væk med dig. Og nier med dig lige så. Og så kører vi lige hen til løbet igen. Det ligger simpelthen lige oven i en speedtrap der løb. Got it. Vi ramte lige speedtrappen med 14 km i timen. Det er udløst 0 stjerner. Jeg er skuffet. Kæft, det var grineren at tage det der drift noget i en Lamborghini. Åh gud. Næste gang jeg skal bruge penge i os, så tror jeg sgu det bliver på en driftbil og ikke en fartbil. Så tror jeg sgu det bliver på en driftbil. Fordi der, jeg kan se, der er en del drift challenges, og jeg har ikke en bil, der er lavet til det. Nå, hvad så? Hej, jeg har en Lamborghini. Hvad har I? Må jeg se en gang? Nå, ikke en Lamborghini. Okay. Men det betyder, at jeg rimelig nemt kan tage førstepladsen fra jer, og så ses vi bare lige, når løbet er færdigt. Vi ses bare lige, når løbet er færdigt, okay? Vi snakkes bare lige ved, når løbet er færdigt. Wow. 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 Skarp swing? Ja. Skarp swing. Nej, det var faktisk ikke så galt. Wow. Okay, anden side. Sådan der. Meget skarp sving her. Modkørende, okay, got it. Og den kan faktisk dreje ret skarpt, den her Lamborghini. Der er ikke noget der. Okay, så skarpt kan den ikke dreje. Yikes. Nitrous boy. Nitrous boy. Me likey some nitri.
Og 0-sving. Yikes. Nej, det klarer vi meget godt. Der er fart på drengen. 220 meter foran anden pladsen. That's what I like to see. Rimelig skarp sving her. Det klarer vi faktisk meget godt. Ah, men vi er så godt kørende i vores Lamborghini. De her sprint races her, de er bare blevet for nemme nu, når man har en Lamborghini. Der var en modkørende til gengæld. Ham kan vi også lige fjerne. Immer, væk med ham. Væk med ham. Hvad skal jeg bruge ham til? Radiobil gameplay. Jeg synes, jeg kan køre direkte ind i modkørende, og så stadigvæk ligge nummer 1, fordi de er så langt bagud. Taber, man. Så taber. Hvor mange modkørende skal jeg ramme lige på og hårdt? Jeg ved det ikke helt. Men mange er mit bud. Hold på ferie, jeg rammer mange modkørende. Jeg kan selvfølgelig også lade være med at køre i den side, hvor de kører. Det er et bud. Skarp sving her. Yikes. Kommer en lang side her. Bruger vi lige nitrous. Og så er det vist et vundet løb, det her. 260 km i timen. Det går hurtigt. 280. Damn, søn. Jeg ved ikke helt, hvad der kommer herude. Hold da. Okay. Så fik vi også bremset den bil. jeg var op. Jeg så, nu så jeg ikke engang, hvad den inde på, men jeg tror sgu, jeg var tæt på de 300 i timen. Jeg var virkelig fart på. Åh, der kommer en panser der. Ham gider ikke til at køre forfra. Goddammit, der kommer jeg også en herover. Var det en flamingo? Nå, det gik jeg ikke efter. Der var en flamingo. Vi kører lige rundt om de her panthers. Hvad er det her for noget? Fury Circuit Race. 240 recommended. Lige 6k cold rep lige ned i posen. Skal man challenge all? Skal vi se, om der rent faktisk er nogen, der gider at køre med? Fordi det er der jo aldrig nogensinde. Men man får sygt meget mere rep og penge og alt muligt, hvis der er nogen, der gider at køre med. Men det er der seriøst aldrig. Det er så nedtur. Jeg giver 10 sekunder. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Jeg giver mindre, for nu kommer politiet bag ved mig. Der kommer en politimand bag ved mig nu. Jeg kan se ham på minimappet. Kan jeg lige sådan begynde den her? Phew, der kom en politibil lige bag mig. Jeg kunne lige se ham på minimappet, han drejede omkring. Og man kan åbenbart ikke starte races, når man er dem efter sig. Alrighty then. Det går fedt at prøve at få ens heat op i dag, og så kører de der heat level 3, 4, 5 stykker løb. De løb, man kun kan enter, hvis man har høj heat. Det er meget sjovt. Jeg kunne altså reparere min bil snart egentlig. Hvis panserne kommer efter mig, så har jeg lidt et problem, fordi min bil er ret skadet. Okay, skarp sving til den anden side også. Skyder bare lige genvej, lige meget. Jeg kan ikke se, hvor helvede vi kører her. Hvad er det her for en bane? Hvad? What the? Hvad er det her? Hvad i alverden er det her for en bane? Wow, nogle kringelkrogesving. Det var sat med noget mærkeligt noget, det der. Den her bane ved jeg ikke helt, hvad jeg synes om. Jeg har en Lamborghini, den skal køre hurtigt, den skal køre stærkt. Den skal ikke køre igennem baghaver. Nej! Ja, den tæller. Vi fik helt sikkert den der checkpoint der. Det ved alle, vi gjorde. Fik jeg helt sikkert det. Okay, det er faktisk lidt broken. De der checkpoints der, de er virkelig brede. De er alt for brede, de der checkpoints. Alrighty. Så er der sgu politi efter os. Vi er ligeglade. Vi er fuldstændig ligeglade. Lap 2 eller 3. Jeg hader seriøst den her bane her. Lamborghinien er ikke bygget til de her små sving her. Jeg tror da fanden, vi er ved at slippe fra politiet. Hvordan skal nogen følge med os ind i de her baghaver her? Hvad fanden er det for noget? Sådan der. Nitrous. Væk fra de panser, man. Wow. Hvor er det, vi skal hen? Her? Ej, men den er helt gagag, den bane her jo. Okay, panserne er ikke helt lost. Au. De er ikke helt lost. The boys in blue. Men det er fair nok. Det skal de også bare have lov til. De kommer bare. Lige pludselig så bruger jeg nitro, så vil jeg gerne se, hvor de bliver. Lige pludselig, boys. Yikes. Kommer svinge hernede. Ej, jeg bruger sgu ikke nitro her. Det er et kort stykke. Ender vi med at køre galt. Okay. Han er ret hissig, ham der. Superstrømmeren.
Lad os se, om jeg kan følge med rundt herinde. De her kringelkroge her. Der var så en ny politimand. Fedest. Så ligesom man er ved at miste ham den første, så kommer der fandme en ny. Der er rimelig mange strømmer her. Hold nu ferie. New reinforcements incoming. Surprise, surprise. De vil rimelig gerne stoppe det her natteløb, kan jeg forstå på det hele. Hold da ferie. Oh my god. Hvor mange er de nu? 3? 2? 3? Sidste lap. Spørgsmålet er så bare, om jeg kan slippe fra dem til nogensinde, når jeg egentlig kommer igennem det her lort her. Finish line. Mhm. Lad os bare give den noget gas. Jeg ser lige, om jeg kan tage dem på. Der kommer en politibil. Chase by one cop. Jeg prøver bare at se, om jeg kan tage dem i farten. Okay, det kan jeg ikke. Han er lige på mig. Okay, hvordan ryster vi ham, der er? Det er spørgsmålet. Ikke sådan der i hvert fald. Ikke sådan der. Nope, ikke sådan der. Eller hvad? Ej, vi fik fandme ikke rystet ham af. Eller hvad? Jo, jeg tror fandme, vi fik rystet ham af. Escape, man. Yeah, boy. Sådan, man. We escaped. Det er bonkers. Det er røvfedt. Åh, lige en ram. Så kan vi tage den med. Hello. Lækkert. Very nice. Sådan, man. Der er lige en speed trap. Boom. Og min bil er sgu da helt damaged. Nej, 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 nej. Der kommer en panser. Der kommer en panser. Min bil er helt færdig. Jeg skal ikke se. Den er helt færdig, min bil. Vi skal have reparaten lynhurtigt. Eller så hvis... Åh, oh, goddammit. Der er langt hen til det her sted, synes jeg. Vi kan også bare køre i safe house, måske. Hvis jeg kører i safe house, bliver den så ikke også repareret. Det tror jeg, den gør. Jeg kunne godt høre på den, at den lød ikke helt rask. Det er som om, at den havde fået lidt pest, min bil. Den kan heller ikke køre ret hurtigt. Damage critical, står der også. Okay, der er et safe house lige herhen, hvor vi kan level op. Det kunne også være, at vi skulle prøve. Bare lige for... Altså, hvis vi bliver busted af copsene, som vi altid gør, så får jeg nedtur på. Fordi så mister vi ret meget rep. Lad os prøve at se, hvor er det henne der. Safe house. Safe house. Okay. Det var ikke her i hvert fald. Her måske. Enter garage. Yeah buddy. Ikke dumt. Night ended. Good amount of rep. Så vi er level 25. Har 98.000. Kan vi egentlig... Altså, den er jo ret pimped out i forvejen, den her bil. Vi kan gøre nogle ting til Super Plus, måske, men... Altså, den er bare... Off-road parts allow your vehicle to travel fast over rough terrain. Okay. Det er vi ikke interesseret i. Vi er interesseret i... fart, tror jeg. Fart, speed. Hvad det er? Rally suspension. Great choice for cross country. Most drift events. Nej, det gider vi egentlig ikke bruge tid på. Som sagt, næste gang vi skal bruge Manas, så bliver det på en driftbil. Det gør det 100%. Jeg ved, hvilke biler der er syge til drift. Det kan være, vi lige skulle tjekke det. Skulle det lige være det sidste, vi gør i dag? Lige tjekker, hvilken bil vil egentlig være for sindssygt til drift. Altså, det har været en god dag so far. Vi har driftet i en Lamborghini, vi har kørt race ned på stranden, vi har sluppet fra nogle panser. What more can you expect? Altså det, så har det været en god dag på arbejdet. Lad os lige sige bum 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 bum. Dealership baby, fast travel. Ja sgu da, som om jeg gider at bruge benzin eller tid eller energi på at køre derover, når man bare kan teleport. Jeg ved, om jeg nærmest har penge nok til at købe den. En ordentlig driftbil. Den er i hvert fald en bedre driftbil end den der 131 startbil jeg har. Lad os lige prøve at gå helt op til dem vi er kommet til. Der er en. En Chevrolet Corvette. Det er 106.000. Det er en hardcore driftbil lige fra start af. Sweet baby Jesus. All story missions. Så får man en Polestar Hero Edition. Hold op. Goddammit, sindssygt. Men boys and girls, tusind tak fordi I set den her video. Vi ses i den næste. Smid et like hvis I har nydt den. Og eventuelt en kommentar.
Og så ses vi bare i den næste video, hvor det godt kunne se ud som om, at vi skal snakke med ham. Nej, det er en hende. Det er en hende. Sorry, my bad. My bad, det er en hende. Og det ser ud til, at det er et race, vi har gang i her. Så all good. Så skal vi nok klare vores Lamborghini. Så tusind tak, fordi I så med. Vi ses i den næste video. Dab, husk gang. Love you long time.